Sådan, Lærke. Så giver jeg mig en ordentlig basket. Sådan! Godt, Lærke. Yes! Og derop. Pas på hovedet over... Ja. Vi skal stoppe af ved den der. Ja, den er langt der væk. Kom så, Nina. Bum. Taktik, det der. Sådan der. Så, Lærke! Men taktik... Lærke, så svinger du den, og så rigtig, skal du bagved, det er rigtigt. Og Lærke, så skal du svinge den helt op bag, begge hænder på. Åh ja, og så skal den bare have. Sådan. Ja, det var flot. Prøv at se, der gik den lidt i stykker der. Prøv at se, Lærke. Se der. Fordi du slog så hårdt. Sådan. Så var det Nina. Hey, Nina. Så må vi lytte til at slå på dig også, Anna. Så, og så bagved. Er du klar, Nina? Jeg tør ikke, når Nina kommer. Sådan. En til. Sådan. Så lærkepigen. Og husk nu, Lærke, den skal trækkes helt over bagfra. Er du klar? Sådan. Ja, for pokker da. Det er godt. Så er du begyndt at give sig lidt. Ja!